Halløjsa! Når nu er det dag nummer 2, så det er på tide, at vi sender til vores surdej, får den passet osv. Og nu skal jeg altså ligesom prøve at kommunikere ud til jer, at det der med at fodre surdejen, det er en forholdsvis lille opgave, man har i løbet af dagen. Så jeg skal prøve at forestille dig, at jeg skal lave videoen lidt kort, ikke? Hvad hedder det? Det, der ligesom er sket siden i går, det er, at vi starter den her op med en lille smule gær. Så det vi har gjort, det er, at vi har ligesom boostet den reaktion, der sker nede i surdejen, så at den med det samme bare begynder at fermentere. Hvis vi ikke havde tilsat gæren, så havde det stadig været sådan noget vådt mel, der stille og roligt skulle kultivere noget gær. Altså ud fra den vildgær, der allerede er i melet. Ikke? Det er der, hvor vi snakker om i går, at det skulle være økologisk mel og så videre. Ikke? Men fordi at vi har tilsat en lille smule gær, så er processen speedet op. Altså 4 gange så hurtigt, ikke? Og det vil sige, at allerede nu, der har gæren arbejdet sig igennem hele melet. Og så er processen gået i stå. Det betyder ikke, at gæren er død. Det betyder bare, at den er blevet inaktiv. Og så lige så snart, at den får noget nyt at arbejde med, så går den i gang igen. Inden for en eller anden fornuftig tidsramme. Det er klart, hvis vi lader den være flere dage, så vil den gå i stå og dø hen. Og det er jo det, som rigtig mange har problemer med deres surdej. Allerførst så åbner vi lige her for at dufte ned i den, for der er absolut ingen grund til at arbejde videre med den, hvis der nu var noget galt, den ikke var gået i gang osv. Og den duft, vi ligesom forventer, det er en syrlig duft af dej, der hæver. Det er sådan en behagelig syrlighed. Og det må man sige, at den her har. Når vi kigger ned i den, der kan vi se, at der er sådan nogle små bobler. Nu er den her video optaget sådan i eftermiddagen, men i morges, da jeg stod op, der var nogle lidt større bobler på toppen. Og det er simpelthen et udtryk for, at der sker noget i den. Den her surdej her, den skal fodres hver dag, lige indtil at den er klar til at blive bagt med. På den anden side af den første baning, der går vi over i et helt andet program for at holde den her i live, som er meget, meget lettere. Men indtil at den er klar, der skal den fodres hver dag. Det, som jeg synes er et stort problem med rigtig mange af de der surdejsguides, som jeg har fundet på nettet, det er, at de går rigtig meget op i, at der er nogle ret præcise mål for, hvad meget der skal tilsættes. Og nogle af guidesene, de skalerer også for hver dag, så det er forskellige mål for hver dag. Det behøver ikke at være så avanceret. Det, du skal tænke på, det er, at der skal være en konstant tilsætning af næring til det her, der foregår nede i din surdej. Den her proces, den her reaktion for at oparbejde mælkesyrebakterier, den der gær, der skal udvikle sig, den skal have en total tilføjelse af det her næring hver dag, løbende sådan konsistent. Hvis dit udgangspunkt er, at du i går satte den over, og du brugte 2 dl mel i alt, og så 2 dl vand, så arbejde hen imod at tilsætte 2 spiseskefulde mel, og så en lille smule mere vand. På den måde, så holder du nogenlunde forholdet kørende, men det bliver en lidt tyndere. Det holder den i gang, og det er en meget, meget nemmere måde at arbejde på. En faldgrop kan være, at man tænker, jamen hvorfor skal jeg gøre det her over et par dage, hvor jeg tilsætter mel sådan stykvis? Hvorfor ikke bare tage alt melet og så tilsætte på samme tid ned i krukken? Og så må det vel være fint, fordi meget mel, det må vel tage længere tid at fermentere ud end lidt mel. Er det ikke helt rigtigt? Fordi når du skal lave en rigtig, rigtig god fermentering, så skal det ske sådan lidt i nogle trin. Det skal ske sådan, så at gæren godt må blive en lille smule udsultet, men sådan uden at det bliver kritisk. Og det gør du ved at holde det lidt tilbage. Hvis du blander alt melet til at starte med i krukken, jamen så vil alt melet mere eller mindre være fermenteret ud på en dag alligevel. Og så står du stadigvæk med en dej, der ikke sådan er potent. Den er ikke sådan spændende at arbejde med, og den vil ikke give et godt rugbrød. Det er derfor, at vi gør det stykvis stille og roligt. Nu kan man sige, at vi har jo tilsat en lille smule gær for at speede processen op. Men derfor så skal vi stadigvæk holde os til at lige fodre den et par dage. Hold øje med, om der bliver ved med at komme bobler dernede. Hvis du åbner den, og den lige pludselig ikke har en karakter af at være sådan noget syrligt, eller sådan lidt noget frisk yoghurt eller sådan noget, så er det der, hvor det kan blive kritisk, og så er det måske gået galt. Det må godt dufte en lille smule eddike, men det må ikke være sådan eddikesurt. Så vi er i sådan spektre stadigvæk fra læreeddike til noget neutral yoghurt. Et eller andet sted derimellem. Karakteren vil være noget dej, der hæver, noget øl, den slags. Det giver ikke nogen mening at smage på den i dag, men i morgen der smager vi på den. Og hvis den smager af yoghurt der, så bærer vi. Hvis den ikke gør det, den ikke er særlig spændende at smage på, og den måske stadig smager lidt af noget vådt mel, så venter vi en dag mere.
Det er det, der kommer til at bryde den. Der er også nogle guides og nogle metoder, der går på, at man skal lave en flydetest, hvor man tager noget af surdejen, putter ned i noget vand, og så ser man, om den flyder på toppen eller falder til bunds. Og det er også en måde at gøre det på, men det er alt for avanceret, fordi at den kan sagtens være klar til at bage med, selvom at den der flydetest, den enten går den ene eller den anden vej. Så det er en mærkelig måde at tænke på, og det er slet ikke nødvendigt. Du skal se det her projekt som en værende en nem måde at gøre det på. Alle de der små ritualer, man bliver nødt til at gøre med at veje nogle ting op specielt og sådan noget, det ender med at slå dig ihjel i sidste ende. Det skal være totalt enkelt, og den her guide, der kommer i dag, den er også lavet til, at det skal være totalt enkelt. Ikke? Så der er ikke mere at gøre nu. Nu har jeg stået og snakket i 10 minutter eller sådan noget. Det bliver nok redigeret lidt væk. Men reelt set, så har arbejdstiden været 10 sekunder. Ikke? Så det er der, du skal holde dig til. Ikke? Så i morgen, der kommer vi tilbage, ser vi på den, og så ser vi, hvordan det er. Den her, den står fortsat på køkkenbordet. Helt frem til, at vi skal bage med den første dag. Så ændrer vi måden, vi skal passe den på, og så bliver det meget, meget nemmere. Og så kan det ikke gå galt, lige så snart, at den kommer op at køre. Ikke? Så vi lukker krukken her. Og sætter den på plads. Og så ses vi i morgen.